kredsløb af Helena og Charlotte. Vi vil starte forklare om vandets kredsløb. Vandets kredsløb er det ældste genbrugssystem, der er på hele jorden, og det kan aldrig blive brugt op. Det, der sker ved vandets kredsløb, er, at det er en cirkulation, der ved hjælp af vand og luft transporterer solens energi, som man kan se på figur 7.7. Solen opvarmer havet, som så stiger til værs, fordi der sker en fordampning, og ved hjælp af vinden transporteres vandet videre og fortætnes, og ender med at blive nedbør, når det er afkølet nok. Derefter nedsiver det ved hjælp af de topgeografiske opland, så der sker en afstrømning ned til et vandskal, og derefter siver vandet ned til grundvandet, eller siver det bare videre langs overfladen og render ned i havet, eller i kloakkerne. Ja, det var det. Når man snakker om vandets kredsløb, er der også noget, der hedder vandets balanceligning, og den går ud på, at nedbør er det samme som fordampning, plus afstrømning af overfladevand, plus afstrømning af grundvand, plus ændring i grundvandsmagasinet. Det vil sige, at nedbør er lige med, hvor meget vand der er til. I de næste afsnit vil Charlotte forklare nogle af de begreber. Så vil vi også fortælle om fordampninger. Der er 2 slags fordampninger. Der er den potentielle fordampning, som sker ved åbne vandoverflader, eller ved vandflader, som for eksempel vandløb og søer. Og der er ikke rigtig nogen begrænsning til vandtilførelsen. Det er selvfølgelig solens stråler, der hjælper ved fordampning, eller der gør, at fordampningen sker. Og der er også en anden slags fordampning, det er den aktuelle fordampning, som sker fra planter og fra selve jordoverfladen. Den er betinget af vandtransporten. Ja. Og det er af planter, der giver energi i, og vandforsyning og afgrøder, og det har den brug for en del af jordens vand, som den skal have tilgængelig for, at den kan fordampe jo. På figur 7.8, der kan vi også se, at den blå linje, den viser, hvor meget nedbør der er i de forskellige måneder, så vi kan se hernede. Den potentielle fordampning, det er den grønne linje, vi kan se her. Og den potentielle fordampning, det var som sagt det, der sker ved vandoverflader, som vandløb og søer. De helt farvede firkanter, de viser over- og underskud på nedbør. Der er rigtig meget underskud på nedbør i de varme måneder, her om sommeren, og selvfølgelig er der overskud om vinteren, på grund af fordampning. Så har vi også en nedsivning, og nedsivning er den del af nedbøren, som ikke fordamper eller løber som overjordisk afstrømning. Det vil sige det, der løber ned i kloakker og så videre. Men det siver derimod ned i grundvandet, og derfor der skal de igennem nogle forskellige jordlag. Og i den grove jord, der foregår det hurtigt, fordi der er store hulrum, og det er for eksempel sådan noget som sandjord, som der er rigtig meget af over i Jylland. Der, hvor det så foregår langsomt, det er i finkornet jord, hvor der er ligesom en tæt jord, og det er for eksempel sådan noget som lerjord, hvor det foregår langsomt. Så vil vi også fortælle lidt om grundvandet. Grundvandet, det ligger lige ned under grundvandsspejlet, og grundvandsspejlet, det er den dybde, hvor alle alle porerne, de er vandfyldte, og derfor er der det er et niveau, hvor der kan blive lavet en boring eller sat en brønd op, sådan, så man kan få grundvandet op. Det afhænger boringerne og vandets nedbørens nedsivning. Det afhænger rigtig meget igen af permeabiliteten og porositeten, som kommer an på, hvilket jordlag det er, om det er sandjord eller lerjord for eksempel. Og det er lige så snart, at nedbøren den siver ned, så skal det ned igennem alle de her lag, før det kommer ned og ligger hernede ved grundvandsspejlet og kommer helt ned til grundvandet, hvilket der tager rigtig, rigtig mange år for det at gøre. Ja. Igen, det afhænger virkelig meget af permeabiliteten og porositeten, hvor hurtigt det kommer til at gå. Så vil vi sætte vandets kredsløb i relation til landbrug.
Noget af det, der afhænger af vandets kredsløb og landbrug, det er, grundvandet. Og blandt andet i Danmark har vi store ressourcer af vores grundvand, og vi behøver ikke rense det så meget, fordi det i høj grad er renset. Noget af det grundvand, vi hiver op i dag, er op til 1000 år gammelt. Og det kommer fra en tid, hvor der ikke er blevet brugt så mange sprøjtemidler, og derfor er det meget rent. Noget af det, der er med til at bestemme, om man kan bruge vand til landbrug, og det, uden at det bliver renset, er vandkvaliteterne, og der er 3 krav til det. For det første må de ikke sprede smitsomme sygdomme. Det må ikke indeholde giftige og sundhedsskadelige stoffer. Og derover skal det være koldt og klart, og det desuden smage godt og lugte godt. Det har også noget at gøre med ulande i forhold til, hvor godt, om de må drikke det eller ej. Noget andet i forhold til vandets kredsløb og landbrug er, hvor meget der er nedbør og fordampning og sådan noget i de forskellige lande. Og i nogle lande er man så nødt til at sætte vandingsanlæg op. Og det kan man blandt andet se på figur 7.2, at i Danmark, der er vi meget selvforsynende med det vand, vi genererer. Som sagt før med vores grundvand, vi er hyppige brugere af det. Men et land som Ungarn og Holland, de bliver nødt til at få vand fra deres nabolande. Blandt andet fordi det er meget lavt liggende lande, så man har svært ved at få boret vandet op, da det også ligger meget under vand. Især Holland. Ja, det er det.